Dyr var derovre. Her har vi den. Fine, flotte dyr. Den er ramt lige igennem hjertet, så det er rigtig fint. Sjov ved jagt. Man ved aldrig, hvad det ender med. I dag var det egentlig duer, kraver og måske ræv, jeg havde sat sig på. Der var ikke rigtig bare nogen af dem. Det første sted, jeg var i formiddags, så tænkte jeg, nu sætter jeg mig ned i skoven hernede og ser, om der skulle komme et stykke råvildt, eller om i aller heldigste tilfælde noget dovvildt. Og jeg har faktisk set her i hvert fald 2,5 time. Intet har jeg set hernede. Og så lige pludselig så, du kan se, derovre har vi tårnet, som jeg sad i. Og lige pludselig på sporet her, hernede for enden af sporet, så kommer der 2 stykker dovvildt frem. Der var ikke så meget betænkningstid. Jeg kunne bare hurtigt se, at der ikke var nogen store hjorte imellem. Og det er det vigtigste her i januar. Der er det kun dår, kalve og spidshjorte, man må skyde. Det er kun i december måned, vi må skyde de store hjorte hernede.
Så er den ene side af rygfileten løsnet her og ridset. Så er der en god steg her. Så er det bare at gøre det samme ved den anden side. Her er det alt kødet fra halsen, jeg har skåret fra nu. Så godt som jeg kan her, der vil altid sætte lidt tilbage. Den kan man skære ud i nogle mindre stykker og bruge til at lave en god fond til sovs. Op i nakken, der er der den her gule sene her. Og den skal man have skåret fra, fordi det er simpelthen... Det bliver aldrig nogensinde mørt. Det er virkelig en kraftig elastik. Så den skal man lige skåre fra. Resten af kødet fra halsen, det er super til hakket kød eller til kød i tern, hvis det er nogle simmerretter. Det skal være noget, der skal stå rimelig længe. Så er vi kommet til ribbenene. Og her kan man gøre det. Man kan bruge dem til faktisk at marinere dem, koge dem ligesom spare ribs på grillen. Og hvis man hellere vil bruge det til hakkekød eller til gryderetter, så kan man lige her, hvor ribbenene sidder fast, der kan man brække rygbenen fra, og så kan man være heldig at trække dem fra den vej der. Man ligesom kan få den første ud, så går det gerne. Så skal vi lige have godt fat indenom her. Sådan, der er kommet lidt kød med her. Og det kan man gøre ved alle sammen, så har man faktisk et reelt stykke kød, man kan skære ud til tæerne eller lave til hakket kød. Kan jeg lige tage den næste her, når jeg er i gang. Man må simpelthen brække dem fri fra selve rygbenet herop. Og det kan godt være, at nogle af de yderste her, der skal man måske lige have kniven lidt til at hjælpe. Men på den måde her, så får man faktisk minimalt. Så er det kun lige sådan lidt hinder, der kaster som her, der sidder lige lidt på.